Ja, visitkort kan bruges til mange forskellige ting. Og vi laver rigtig mange forskellige visitkort her i MediaMouse. Den her video, den er til dig, hvis du har tænkt, hvad skal man egentlig til at trykke nogle visitkort? Det starter med nogle blanke trykark, som de her. Og så skulle du gerne ende ud med, tak skal du have, nogle færdige visitkort. Det her er vores såkaldte finske visitkort. De er trykt i offset på 400 gram tyk papir, så der er godt gods i. Og så er der en blank lak på begge sider. Det er en proces, som tager omkring 3-4 dage normalt. Men i denne her video, der er vi kogt det sammen til 3-4 minutter i stedet for. Så tag et kig.